jeg har nok det bedste job, da det er mig, der kommer ud og afleverer varen til kunden. Hej John! Jeg ser jo, hvor glade de bliver, når de får deres varer. Vores tryksager skal ud og repræsentere deres virksomheder og deres produkter, så kvaliteten skal bare være i top. Tak for i dag. Kan I have en god eftermiddag. Hej! For mig er det vigtigt at være på en arbejdsplads, hvor jeg kan sætte mit eget præg på min hverdag og udvikle mig sammen med min arbejdsplads. Selvom vi er vidt forskellige, har vi en fælles opfattelse af, hvad kvalitet er. Det tror jeg er vigtigt. Jeg kan rigtig godt lide, at vi er både Svanemærket og FSC-mærket, da vi alle sammen skal tænke på min